Hej og velkommen tilbage til KB Film. Denne gang står vi ude på Vølundsgade ved JF-grunden, hvor de er ved at bygge Lindehaven. Lad os se, hvor vidt de er kommet med lejlighederne og husene. Her er det meningen, at privatskolen altså skal bygge en hal og nogle ekstra klasseværelser her på grunden. Der er ikke meget liv på byggepladsen på sådan en trist og grå og kold søndag. Nu er vi kommet om på Sundsmarksvej og kigger over på JF-byggeriet Lindehaven, hvor der også er byggegrunde til salg. Her er de godt i gang med en af parcelhusene på en af byggegrundene.